Així el dius-me. No, aquí, eh? Så er det her lidt bedre, og så tager vi
Det synes jeg heller ikke efter det. Må jeg godt sige noget? Der kunne du også godt sætte flere. Må jeg godt sige noget? Må jeg godt sige noget? Ja, jamen, så jeg ringte til Dorte Thomsen i går, så spurgte jeg, om det var sådan, at hun var med til vores fest. Jamen, så sagde hun, jamen, den der sadel der, var det ikke meningen, at man skulle skrive det på, hvis man ikke. Så jeg tror bare, at dem, ja okay, der er nok også mange, som ikke vidste det her. Og sådan, ja. Det er bare lidt træls at ringe rundt og sige det sådan, og sådan, og sådan. Så siger de, jamen, vi har ikke skrevet mig skulle sadel. Så jeg ved ikke, om vi skal blive ved med. Jamen, det er også bare fordi den første sæde, vi havde, der var 25 på, og den anden var så er vi nødt til at have mad, mad til 10 ekstra, som bare kommer. Ja, det er også lidt. Det er bare jo nogle af dem, der til at få den til tid. Jamen, det er bare de der 10, der er sådan på den sæde, hvis vi ved det. Som Torben har smidt den, ja. Det er Torben, der skal have fordi han synes, vi skal straffes, fordi vi ikke har styr på, så... Det tænker jeg. Jeg laver overviser. Du siger bare lige sådan. En mere.